Velkommen til Kulturmagasinet her på Sydfyn TV. I denne og i de kommende udsendelser her i Kulturmagasinet har vi en og samme gæst. Han er musiker. Han har betydet meget for fynsk musik og dansk musik. Han har spillet et hav af koncerter rundt omkring i forskellige konstellationer. Han har lavet mange album. Han er født i Aarup. Det var i 1947. Han har også boet på Midtfyn, og i de seneste år har han boet på Sydøstfyn. Det er Lasse Heldner. Velkommen til, Lasse. Tak skal du have. Og tak fordi du kom i studiet og fortalte lidt om dit musikliv. Ja, det må vi få at få styr på. Ja. Og vi skal jo starte i Aarup. Ja. Hvad var det for en tid at være barn? Det var jo, jeg blev født 2 år efter 2. verdenskrig sluttede. Og det bare, hvad skal vi sige, min opvækst jo meget præget af. Vi hørte jo utrolig meget om den krig deroppe igennem. For jeg kan begynde at huske noget fra starten af 50'erne, ikke? Og så jeg kommer i første klasse og i skolen og sådan noget. Vi er meget præget af den efterkrigstid der, og den kolde krig starter. Det er sådan en underlig tid på den måde, men det var et fint sted at vokse op, synes jeg. Sådan en lille stationsby på banelinjen mellem Nyborg og Middelfart, ikke? Over, ja. Den grundlagte i 1860'erne, der, da banen blev lagt over Fyn. Og så med åen og med skovene og med markerne, og der ligger et gods, der hedder Erholm Gods, og det er alt den jord, som over by er bygget på, det er jo kommet fra. Det er nok opkøbt fra Erholm Gods, det meste af det. Ja. Og hvad var det så for en dreng? Var du så til musikken lige fra start, eller skulle du ud på sportsbanerne? Ja, det skulle jeg selvfølgelig. Jeg skulle jo alt muligt. Vi var en masse unge i år, der rendte sammen og legede sammen og havde et fint kammeratskab. Så det var både sport, men altså musikken kom jo via mit hjem. Altså i mit barndomshjem, der blev spillet meget musik. Altså mine forældre hørte jo Axel Schütz og ja. De der Lulu Ziegler og sådan noget fra den gang, ikke? Og mine brødre, min store, jeg er den yngste af en flok på 4, og derfor hørte jeg meget musik, mine brødre begyndte at spille, og det var Louis Armstrong og amerikansk musik og jazzmusik. Og ikke så meget popmusik, det var mere jazzmusik, end mine brødre spillede. Og det blev jeg sådan lidt fanget af det der, og det var med til at starte min interesse. Men der var sådan en del, hvornår man måtte høre hvad hjemme, fordi mine forældre skulle høre klassisk eller noget andet. De var ikke så meget til det jazz der. Nej. Så det var sådan de forskellige tidspunkter af dagen, man kunne høre musik på. Men du var så på musik, og jeg ved også, du spillede fodbold. Ja, det kom jo af min storebror. En storebror spillede også fodbold. Og han slæbte mig så med i år af boldklub, da jeg var 8 år, tror jeg. Det var den gang, vi havde søm i propperne. Der sad sådan nogle kokpropper med søm i nede under støvlerne. Ja. Og det var noget voldsomt op, der skulle man jo skifte de der knopper. Ellers var det jo livsfarligt at spille med næsten. Men det var de der store med jernsnure, der var en toghylder, det var en toghylder dengang. Ja, ja. Men der begyndte vi at spille fodbold i år, boldklub bliver som pusling. Og det blev jo meget grebet af. Jeg startede faktisk med at stå på mål, mm-hmm. Så vidt jeg husker. Ja. Hvad var du for en dreng? Var du sådan en, der gjorde, hvad der blev sagt i skolen, og eller hvad? nej, det var jeg ikke. Mm. Altså ikke altid i hvert fald. Jeg tilbragte. Der er noget til, at min skole til uden for døren, det må jeg nok sige. Jeg var ikke altid inde i klasseværelset. De ville ikke have mig derinde. Men jeg havde specielt en kammerat, Trolle, som vi kaldte ham Trolle, som vi altid startede skoleåret med ved at sidde ved det bagerste bord. Der sad vi 2 nede bag i klasselokalet. Men der gik jo ikke mange dage, så sad vi ved hver sit bord op foran. Ikke? Fordi der var lidt for uroligt med os der. Vi var opfindsomme og livlige, vil jeg sige, i skolen. Ja. Hvad så? Nu ser du med en guitar, den har du siddet med rigtig, rigtig mange år. Ja. Hvornår begynder du sådan selv at spille lidt guitar og gå i gang med musik? Ja, jeg er vel nok i 9-10 års alderen. Det har der nok været. Altså min mor finder lige pludselig, at hun vil lære at spille guitar. Så hun køber en guitar, hun får bygget en guitar. Der har en guitarbygger i Odense på det tidspunkt. Og der får hun lavet en guitar, og den kommer hun så hjem med, og så
går det skidt for hende, fordi min storebror, han tager sig straks af den guitar og begynder at spille på den. Ja. Og hun får faktisk ikke lejlighed til at spille på den. Nej. På noget tidspunkt. Men det var hun så, der affandt hun sig med. Og så begyndte min storebror at lære mig, for mine fingre var for små. Jeg kunne ikke nå rundt og tage de der greb. Så jeg må spille nogle meget enkle greb til at starte med det, jeg så fortsat med. Men han lærte mig nogle tricks, at jeg kunne spille med de små kort fingre, jeg havde på det tidspunkt. Mm-hmm. Og det blev jeg fanget af. Ja. Det blev fanget af den musik. Der var kommet noget, der hed skiflemusik. Ja. Lonnie Donegan og så forskellige Chris Barbers skiflebander. Og det lyttede jeg meget til. Det svingede jeg godt, det kunne jeg godt lide. Ja. Og du kom faktisk også med i en musikgruppe der i Aarup-tiden, der hed Small Four. Hvad var det for noget? Det startede jo med, at jeg inviterede alle mulige kammerater hjemme i kælderen hos mine forældre der. Og så spillede vi på alverdens ting af papkasser, og vi lavede selv instrumenter, og Trolle han lavede trommer af sæbkasser med svineblære på. Vi lavede alt muligt at rasle og spille, og alle mine kammerater blev tvangsindlagt til at prøve at se, om de kunne spille. Og så endte det som, at vi nåede frem til fire unger, der lavede sig Small Four, og der begyndte det sådan at hænge lidt sammen. Men det var også sådan, at I gik lidt ud og spillede også? Ja, vi startede til familiefester, ikke? Og så meldte vi os til nogle amatørkonkurrencer, og vi var jo så unge, så derfor vandt vi jo næsten alt, hvad vi deltog i. Det var dengang også, hvor Jan og Kjell, kan du huske, banjodrengene? Ja. De var jo store idoler, de var også sådan knægt, ikke? Så der var sådan lidt, og en hed Laurie London, som også var stort hit dengang, en knægt fra England. Så det var op i tiden. Men det var også noget med, at I vandt en amatørkonkurrence? Ja, vi vandt nogle stykker. Men den mest bemærkelsesværdige, det er nok den på Gribsværk. Altså, Aarup Boldklub var jo et fantastisk forum for os. Ikke nok med, at vi spillede bold, og vi havde kammeratskaberne, men de arrangerede jo også baller. De skulle tjene nogle penge til deres ungdomsafdelinger. Så de lavede jo baller og musikkonkurrencer og alt muligt. Så det deltog vi jo også i. Ja, de var vel nogle stolte drenge, der kunne vinde de her musikkonkurrencer ude på Vestfyn. Ja, men så var vi så på Gribsværk Kro, der deltog vi så i sådan en konkurrence der. Der vandt vi så og blev nummer et, fordi vi var de yngste. Alle synes det var så sjovt, at vi var så unge. Og ham, der blev nummer to, det var en landbrugsmedhjælper fra Harndrup, der fortalte sjove historier. Mm-hmm. Så mine forældre, de havde fået en nys om det der, så de havde aftalt med kromutter på Gribsværk Kro. Hun hed Jørgine og vejede 200 kilo. Så hun stillede sig bare i døren, så kunne vi ikke komme ud af køkkenet. Vi måtte nemlig ikke komme ind og høre ham inde i salen der. De historier der, det var ikke noget for os med det. Vi skulle jo alligevel prøve at se, om vi kunne høre noget. Ja. Men der vandt vi så, og det startede så med, at vi kom rundt og spillede til alle mulige sjove ting. Ja. Og der var et nummer, der hed Dagbogen. Ja. Et nummer, der er skrevet af Burt Bacharach. Ja. Det fik betydning for dig allerede på det tidspunkt der i 58-59? Ja, fordi jeg blev stor fan af Four Jacks. Dem synes jeg. Altså Four Jacks og B-1909's første divisionshold. Det var mine idoler dengang. Ja. Alt hvad jeg kunne komme til på Odense Stadion og se kampen med nierne, det skulle jeg jo se. Og min storebror, han gik i klasse med Mogens Engstrøm fra nierne der, så det var stort. Ja. Og så skulle jeg ud i Fyns Tivoli og opleve, når Four Jacks spillede på scenen derude. Det var jo stort også, ikke? Så vi tog nogle af sangene fra Four Jacks og spillede dem dengang. Og Dagbogen, den ramte mig jo hårdt. Den er fra 1956. Og det var jo et år, hvor der var meget dramatik i verden. Der var ballade i Suezkanalen, og der var opstand i Ungarn. Russerne, det er jo ikke noget nyt med russerne, de væltede jo ind over grænserne i Ungarn dengang. Og det var vi meget optaget af. Og den der angst fra 2. verdenskrig, den satte sig lidt i os. Men, så det var en spændt verden, ikke? Så vi måtte finde på noget selv og prøve at se at gøre det levende og sjovt. Ikke? Så vi spillede noget musik, og Dagbogen blev min favoritsang. Og jeg indspillede den i 1980. Og, ja, for det er jo en sang, der har fulgt sig. Den har fulgt mig hele livet. Ja. Hele livet. Skal vi ikke høre den? Ja, det kan vi godt. Lige den. Jeg skal lige den. Det er lidt tidligt på dagen. Gitaren, den skal lige. Den skal lige larmes op, ja.
gang jeg kommer hjem, tager jeg min dagbog frem og skriver side op og ned om min store kærlighed til dig, til dig, til dig. Det står der ord for ord om løfterne vi svor, om hvert et lille smil jeg fik, om hvert lille øjeblik med dig, med dig, med dig. Om valsen som vi dansede kind mod kind, om turen arm i arm langs stranden, oh yeah. I sommernattens blide måneskin, første gang vi traf hinanden. Der mangler kun en ting, et løfte og en ring. Min dagbog venter stadig spændt, om der bliver en happy end med dig, med dig. En happy end, en happy end med dig. Dagbogen. Der er jo ikke noget at sige til, at den har fulgt dig. Det er jo en dejlig melodi. Det er en optimistisk og dejlig kærlighedssang, ikke? Ja. Men det var så tilbage i 50'erne, hvor du var medlem af drengebandet. Nej, det var faktisk to piger og to drenge. Nej, det var to piger og to drenge. Ja, fordi vi var også lidt inspireret af Nina og Frederik dengang. Nå ja. Men du var i hvert fald small four. Small four, ja. Så går vi frem til 1964, og der er sikkert nogle af vores seere, der begynder at tænke, hov, det kan vi godt huske. Det var Baronet, der så dagens lys. Ja. Hvordan kom det i stand? Jamen, det var jo en tid, hvor rockmusikken begynder det her slutning i 50'erne. Ikke? Der kommer Bill Haley og The Comets og Elvis. Og Tommy Steele var en stor igangsætter for mig. Jeg så den film, der hedder Ung mand med guitar. Det var jo helt vildt. Og Beatles kommer jo faktisk i 62, ikke, med Love Me Do, og det sætter jo ild i en hel generation. Ikke? Altså, det var fuldstændig vanvittigt, hvad der skete, da de kom der. Og vi skulle alle sammen spille guitar, vi skulle alle sammen lave... der var ikke en flække i Danmark, der ikke havde et pigtrådsorkester. Det var et dansk fænomen, at det skulle hedde pig. Når vi fortæller folk i udlandet, at vi kaldte det for barbed wire music, så siger jeg, hvad mener I med det? Og så må jeg jo forklare, det var vores forældre, der sagde, at det lød ligesom at trække pigtråd igennem ørerne, ikke? Men der skulle hver flække have sit eget pigtrådsband, og det skulle over selvfølgelig også, ikke? Så det skulle vi jo have lavet, og der kunne pigerne ikke være med mere. Mm-hmm. De skulle stå nede foran og beundre os. Ja. De skulle jo ikke være med i bandet. Så der kom et skift til, ikke? Men der begyndte vi, så vi lavede først et band, der hedder The Caveman. Og så fandt Trolles, der blev tromslager i bandet, han fandt på, at vi skulle hedde Baronets. Og det kommer så rigtig i gang i 64. Og det var vel også virkelig stort musikliv, ikke bare jeres band i år, men også inde i Odense, det blomstrede med musik. Det var overalt. Det var overalt. Altså, jeg tror, der var 16 spillesteder i Odense dengang. Der var ikke en ungdomsklub, der ikke arrangerede pigtrådsballer. Og man spillede alle mulige steder, altså. Der var så meget musik i Odense. Ja. Og det var det lokale band, ikke? Det vrimlede med orkester, ikke? Og vi fik jo en Danmarksmesterorkester i Odense, Les Amis, ikke? Og Rock'n'Alle. Ja. Det var fantastisk. Men I gjorde det også godt. I startede i 64, ja. Baronets, og i 1966, der var I med til Danmarksmesterskaberne i pigtrådsmusik i KB-hallen i København, hvor I blev nummer 3. Ja, og det var jo... Hvad var det for en oplevelse? Jamen, det var jo enormt stort, fordi vi vidste jo dengang, det var jo så voldsomt domineret af København, ikke? Så vi vidste, at det var jo meget, meget vanskeligt at overhovedet blive placeret, altså at få en placering. Men vi havde lige inden, og det her så været med bagtanker, der havde vi fået en kontakt fra en manager i København, der lige pludselig flyttede til Odense og lavede et bookingbureau i Odense. Og han hed Peter Abrams dengang, Peter Abrahamsen. Og hans kone startede en tøjforretning i Odense, og han startede et bookingbureau, og han
viste sig at være en af dommerne i den der pigtrådskonkurrence sammen med Erik Håst. Så det lå lidt i kortene, at vi skulle have en god placering, fordi han skulle videre med os, ikke? Ja. Så vi blev nummer 3, og det var det højeste, vi kunne opnå som fynsk gruppe. Altså, det var jo en sjællandsk og københavnsk orkester, der vandt. Så det startede vores, det triggede vores professionelle karriere simpelthen. Vi blev professionelle efter år 66. Så det var vel en helt ny epoke, der startede for dig og dine venner? Fuldstændig. Det var en total omvæltning af vores liv. Ja, for det begyndte faktisk at blive jeres levebrød. Det gjorde det jo. Det gjorde det. Fra 66 blev det. Og vores forældre var jo skrækslagne. Altså, det var en frygtelig generationskrise, vi røg ud i. Og min far var sagfører over, og han var sognerådsformand, og han mente, at jeg ødelagde hans valgkamp til kommunalvalget. Ja. Det mener jeg ikke, jeg gjorde. Jeg mener, det var modsat. Ja. At styrke hans valg. Men jeres manager, Peter Abrahamsen, han kom jo også til at betyde meget for jer, for han sendte jer vel på direkte turnéer rundt omkring i Danmark og Tyskland? Ja, jamen, det første, han gjorde, det var, at han sendte os december måned blev vi sendt til Tyskland og skulle være 2 måneder inde på de amerikanske baser i Tyskland, hvor vi skulle ned og have noget rutine. Det var en fin præmie, det var faktisk en præmie, vi vandt, ikke? Den præmien var, at vi skulle spille 6 timer hver aften nærmest, ikke? Og fik næsten ingen penge for det. Men vi nødte, og vi havde det fantastisk. Og vi blev gode. Og masser af job. Masser af job, ja. Og så lavede vi også nogle pladeindspilninger, singleplader. Vi lavede den første i efteråret 66, ja. Der hedder Hold On, I'm Coming, ja. Som du sagde med det. Og det er den, vi sidder her med. Ja, hvor vi fotograferer foran Hithouse, kan du se. Foran Hithouse, ja. Det kan ikke blive større. Så det blev til en 6-7 indspilning, ja. Og det var vel også stort som det var stort. Unge mand og skulle debutere på en plade. Ja. Det var vanvittigt stort. Og jeg kan huske, at vi skulle lave det første interview med Jørgen Mylius i radioen på et telefon, vi spillede i Vejle. Mm. Og vi talte fynsk, ikke? Og han kunne næsten ikke forstå, hvad vi sagde. Og det blev der grine meget af dengang, men det fik vi lavet om på. Ja. Men I var jo helt fremme med i toppen, jo. Ja, det var vi. Vi blev et af de provinsorkestre, der lykkedes i København, der kom igennem i København. Vi spillede alle de store steder i København, og Star Club Revolution og Karusellen og Hithouse og de store popklubber i periferien i København, Gladsaxe Teen Club og Brøndby Pop med Hans Otto Bisgaard. Vi kom virkelig ind i den verden der. Og radio og tv-udsendelser. Ja, ja, ja. Men skal vi ikke høre et af jeres singlenummer? Jo. Tweet Me Right, kan jeg huske. Ja, altså vi dengang, når man skulle lave plader, så fik man jo tilsendt noget materiale af pladeselskabet. Et hit fra udlandet, som ikke var hit i Danmark endnu, som de mente, at det kunne man nå at lave en dansk version af, altså med en dansk gruppe, og så måske tage noget af hit-effekten med der, så man kunne lave et hit med en dansk gruppe af et af de numre. Vi fik ikke lov rigtig at komme med vores egne sange, vi var begyndt at skrive sange. Men vi omrangerede, vi prøvede at lave dem så personligt for os selv, som vi kunne. Og vi havde en skotsk producer, der hed Jimmy Campbell, som var meget modtagelig for, hvad vi gerne ville. Så vi får faktisk lov til det har været lige inden vi rejste i 66, og indspillede vores eget nummer. Og Jimmy Campbell, han kommer med en idé om, at vi skal prøve at lave noget, der hedder Blue Beat, som er sådan lidt karibisk i det, som det siger. Det gør vi så. Og så går det sgu hen og hitter det nummer. Der bliver det vores eget nummer, der hitter. Og ikke det nummer, vi var pålagt at spille sammen. Og det var Frank Laursen og jeg, der skrev nummeret. I don't want to stay here no more. If you treat me just like you did before, I know the reason why you don't treat me right. I saw you, baby, with another man. Oh yeah, you're gonna treat me right. You're gonna treat me right.
på alle pigerne, du har synget. You don't treat me right, you don't treat me right. Det var Frank Laugesen, der skrev teksten, og jeg skrev musikken til det. Og skrev melodien. Ja. Men I medvirkede på radio og tv og spillede 52 koncerter ja. På et år. Ja. Hvordan var det? Og ja, I medvirkede også i nogle reklamefilm med Daimi. Ja, ja, på ja. Amomel. Også lige netop med den rytme her. Ja, ja. Det blev sådan vores kendetegn. Ja. Men hvordan var det som overopknægt og lige pludselig blev fætteret musikstjerne? Jamen, det var stort. Altså, det var stort, og det betød jo egentlig meget for alle kammeraterne hjemme i byen. Og de var enormt søde, og de bakkede enormt meget op om det, og vi spillede jo hvert år i de år, der spillede vi anden juledag i Aarup-hallen for Aarup Boldklub, og vi tjente jo rigtig mange penge ind til Aarup Boldklub. Det var jo rigtig godt. Der var folk kom fra Jylland og alle mulige steder. Det var fantastisk. Der kom 1200-1400 mennesker. Jeg tror, vi havde publikumsrekorden ind til Bamseslåten på et eller andet tidspunkt i 70'erne. Men ikke nok med, I fyldte Aarup-hallen. I var også opvarmningsorkester til de helt store navne fra udlandet. Ja, det var vi. Kings, Who, ja. Procol Harum, ja. Led Zeppelin, Bee Gees. Ja. Hvordan var det? Jamen, det var jo også stort. Altså, det startede jo med, at og det var fantastisk egentlig, at Odense kunne trække de store bands. Ikke? Det startede egentlig med Rolling Stones, der kom til Odense i 64 eller 65. Det kunne godt være, der var 80. Jeg kan sgu ikke lige huske det, men der var jeg bare tilskuer. Mm-hmm. Men Fyns Forum kunne jo rumme 3-4.000 mennesker, ikke? Og det var en frygtelig hal, for det var runge og lød af helvede til, men det var lige meget. Men da vi så kom ind der og fik at vide, at vi skulle komme ind og varme op, for jeg tror, Kings var nogle af de første, vi spillede opvarmning for Pretty Things, og det var så stort at møde de der KFA'er, lige stå ved siden af dem. Ja. The Who, det var nok toppen. Og det var det sidste band, der var altid en 5-6 opvarmningsband, så vi var så det sidste inden Who. Og vi tillod os at spille et af deres numre lige inden de skulle på, og tænkte, lad os se, hvordan det går. Og der kom Pete Townsend og Keith Moon, de kom ind og spillede med på maracas og tamburin. Så det var jo stort, folk gik helt amok, ikke? Hvordan reagerede I? Jamen, vi var lige ved ikke at kunne spille, jo. Og vi var sådan lidt nervøse for, om de ville blive sure på os, ikke? Ja. Men de var glade, og vi blev skide gode venner med dem. Og så det var nogle store oplevelser, vi havde der med det. Også Procol Harum. Procol Harum, som vi havde spillet i Aalborg. Vi spillede nogle dage oppe i Beat House i Aalborg, som var et rigtig godt sted. Der spillede et engelsk orkester, der hed The Paramounts. De var skide gode. De var ikke noget kendt navn i England, de var på vej. Og dem skilte vi så fra, vi havde haft det rigtig hyggeligt med dem. Og så går der et års tid eller sådan noget, så skal vi varme op for Procol Harum i Falconer-centret i København. Og de kommer gående ind, det er deres middelaldertøj, som de havde på dengang. Det var flot, virkelig flot. Det var jo sådan lidt middelalderagtigt musik, White as Jade og Pale, det var sådan storladent og fantastisk flot. Og så kommer de ind der står vi, og så begynder de bare at grine af os, og så siger de til os, I varmer stadigvæk op for os. Det var så Paramount, der var blevet til Procol Harum. Ja. Og det var, der havde han så skrevet hittet der lige efter faktisk, at vi havde mødt dem i Aalborg, og så sagde det jo, bang for dem. De blev kæmpestore. Ja. Og vi mødte dem mange gange senere. Bee Gees, dem har I også mødt? Ja, Bee Gees skulle vi varme op for med i Tivolis koncertsal. Og det var stort. Bee Gees var stort navn. Og de spillede jo altid med stryger og stort orkester bag sig. Og så tog vi skulle Helmer Bergs Big Band med fra Odense. 18-mands Big Band. Og vi lavede en generalprøve på friluftsscenen i Tivoli i Odense en sommeraften. Fantastisk aften. Hvor vi netop spillede White as Jade og Pale i et arrangement for Big Band. Det var flot. Og dem tog vi med ind i Tivolis koncertsal. Så fik vi at vide bagefter, det måtte vi aldrig gøre mere. Bidige, de var blevet rasende over det. Det tog simpelthen alt for meget opmærksomhed. Ja. Og der var også sket det, at vi var kørt derind i bus fra Odense. Vi havde Albani som sponsor. Så Big Bandet spillede faktisk kun den ene af de to koncerter. De var ikke rigtig stærke. De var ikke så gode til at spille anden koncert. Men vi var blevet anmeldt i den første, så det var fint, ikke? Ja, det var vigtigt, ja. Men Albani var lidt for gode sponsorer, kan man sige. Men I var et dygtigt orkester, I var populære. Ja. Men I blev opløst i 1969. Ja. Hvorfor? Ja, det gik jo rigtig godt. Ja, det gik faktisk godt, og vi havde Frank og jeg og Uno, vi havde skrevet en masse sange til vores første album,
Og der var bestilt studiet til i London, vi skulle derover og lave det. Men der var begyndt at komme nogle strømninger i musikbranchen på det tidspunkt, både med stoffer og med musikken blev anderledes. Det blev mere fusionsagtig musik. Det var en spændende tid på mange år, fordi blues og jazzmusikken begyndte at infiltrere mere i rockmusikken, ikke? Og tiltrak sådan nogle andre stemninger og nogle andre ting. Og det gjorde altså, at vi begyndte at kigge forskellige veje, og Frank Lauridsen blev lokket af Peter Belli til at komme med i Fordup for Roses, hvilket chokerede os meget, fordi der skulle han ikke synge mere. Han skulle bare spille orgel. Og vi så jo, kunne godt se tegningen på, at så var Peter Belli kommet af med en konkurrent der med Baroness, fordi vi kunne jo ikke spille mere uden Frank. Det kunne vi ikke. Var du trist til måde ked af det? Ja, det var jeg. At det skulle gå så? Ja, det var jeg, for vi stod med. Og jeg havde lige fået et fantastisk tilbud selv fra en guitarist fra Jethro Tull, som vi havde spillet sammen med. Og han skulle i løbet af nogle måneder skulle han stoppe i Jethro Tull og starte et nyt bluesband, der hed Bloodwind Pig i USA. Og der inviterede han mig til at rejse med og tage over og være med på deres album og begynde at spille med dem. Og det sagde jeg nej til, fordi vi skulle lave vores LP med Baroness. Og så lige efter får jeg videre Frank holdt op, der var jeg godt nok knotten. Du var omkring 22 år på det tidspunkt, kan jeg regne ud. Ja. Var du på et sted, hvor du var lidt i tvivl om, du skulle fortsætte med musik? Ja, det kom jeg. Det blev jeg der. Det blev jeg der, fordi da vi når hen i 69, ikke, der holder jeg op. Vi stopper med Baroness, og jeg tager en tænkepause, ikke, og melder mig ind på studenterkursus og prøver at gøre mine forældre lidt glade. Tager en studentereksamen, så møder jeg min første kone, og vi får børn ret hurtigt. Og jeg begynder at læse historie på universitetet. Så det er en ordentlig game changer, jeg ryger ud i der. Og jeg gider simpelthen ikke rejse rundt med store forstærker og sidde i varekasser på landvejen. Så jeg tager bare min guitar og begynder at spille i ungdomsklubber for hyggens skyld. Så det var måske en fase, hvor du var ved at glide helt ud? Ja, det var det. Det kan man godt sige. Det var det. Jeg trængte til, at der skulle ske noget andet i mit liv. Så du var måske på vej til at gå i en anden retning af karriere, ved at du læste historie på universitetet, ja, for eksempel? Ja, det var jeg. Det var jeg faktisk ved. Og jeg begyndte at spille fodbold igen faktisk nede i Aarup. Ja. Og nu har jeg spillet en træningskamp for første hold dernede, men så skete der en hel masse igen, ikke? Ja. Men Lasse, jeg er der heldigvis med i studiet i kommende kulturmagasiner, og så er det klart, så skal vi også snakke om, hvad der blandt andet sker efter Baroness. Ja. Der sker også mange ting, og vi skal også snakke om epoken, Lasse og Mathilde og så videre, så der er meget, vi skal snakke om. Jeg troede jo ikke, der var noget liv efter Baroness. Nej. Det var der. Men det kom der i hvert fald. Ja. Men jeg vil sige forløbig tak, Lasse. Selv tak. Og hermed skal vi slutte kulturmagasinet, men som sagt, Lasse Helner og jeg, vi er klar til at snakke mere musik fra Lasse og Mathilde, og også i den periode, hvor Lasse går solo. Så følg med i kulturmagasinet igen i næste uge her på Sydfyn TV. Vi siger tak herfra og på gensyn.